Velkommen til Copenhagen Games 2010. Jeg står her, og vi er klar med den anden udfordring mellem Jimmy og Brian, og den går ud på et spil Counter-Strike 1.6, og lad os lige høre her engang. Brian, hvad er dine forventninger til den her dyst? Jamen, jeg er jo dybt presset, så jeg satser på på at jeg har en lille chance. Jeg vil i hvert fald give den 110%. Så du regner med, at dine skills, de kan klare Jimmy efter nederlaget i går? Du må have noget indstinkt vrede eller et eller andet. Altså, jeg har altid meget indstinkt vrede, når vi snakker Jimmy. Det kan jeg godt forstå, det har vi andre også. Men Jimmy, nu sidder han herovre og påstår, at han vinder. Nu kan jeg se, nu blev du lige nakket af ham. Så lad os lige høre, hvad regner du med, at du kan vinde over ham, eller hvad? Overhovedet ikke. Jeg har spillet Counter-Strike 4 gange i hele mit liv. Femte det her, tror jeg. Og jeg tvivler virkelig på, at jeg kan stille noget op mod Pyter, men jeg skal eddermame give det et forsøg. Så du og spiller på en Mac, det må jo også gøre en forskel. Nu fik du ham jo lige det her, kan jeg se. Og det er jo nok... Med pistol, ja. Jeg tror, Mac'en helt klart har et udfald. Det er ikke spor tvivl om. En superior machine. Det er vi meget enige om. Stop nu med det reklame. Ja, vi vender tilbage for at se, hvad udfald det bliver i den her kamp. Vi står så her med Brian, og Brian, det var dig, der vandt den kamp mellem dig og Jimmy, og hvor meget vandt du? Ah, det blev jo en sikker 18-12, og vi kørte den jo med... 18-12? 18-12. Altså, nu tror jeg også, vi får lidt forklaringer undervejs, hvorfor det var, han egentlig fik så mange runder. Skal jo også lige... Vi vil jo ikke have ham til at græde. Nu er jeg også stået pænt og kigget på, måske har det noget at gøre med, at han jo sådan set bare holder knappen ind og løber rundt og skyder over det hele. Hvorimod du har måske lidt mere præcision i dine skud, og sådan lidt mere ynde over det, faktisk. Altså, lad mig bare sige, at jeg vægter kvalitet frem for kvantitet. Det er også meget vigtigt. Jimmy, nu vandt du i går. Nu har du tabt. Hvordan føles det? Altså, så længe det er sådan noget her, så er det okay. Men du sad jo ved en Mac. Jeg troede, det var det, der vi gør udfaldet, men nej. Nej, det er nok, fordi det er Windows, der kører det der Counter-Strike. Det beviser jo bare lige meget, hvad det er for en maskine. Så hvis der er Windows på, så er det op. Det er der ikke nogen tvivl om. Ja,